I trætte. Hvad med luffen? Luffen skal også have snoren, ikke? Man tror, det er lyv, at de kan blive så trætte af det her. Ja, det er helt vildt. Ja. Men det er jo herre godt på den næste øvelse. Det er sådan en ikke hoppe op, og hvis de er lidt træt, så bliver de så lyv. Han er lidt træt ham der Benny Bumster. Ja, det er han altså lidt. Ja, men det er så lidt, så er man nødt til at kaste sig øverst. Ja, det er det. Træt nu, Benny. Kan du være så? Ja, så. Det handler om, hvad der sker inde i deres hoveder. Det er ikke kroppen. Tro mig, der er nogle af dem, der tænker, at de er de største fugle i den her verden. Ja. Ja. Jeg skulle bare ikke være med til at mobbe. Jeg bare meddøbe. Ja. Der er nogen, der startede, ja. I får en ned og lægge. Så vil jeg gerne være. Ja. Ej, hvor er I søde. Hold nu op. Hør en ro, der egentlig er. Ja. Det er helt fantastisk. Ja. Altså, det er en meget godt trick, så